Så maler du dem også, eller hvad? Det er du velkommen til. Jeg kan ikke sige, hvor meget jeg godt hører. Det er jo det, der sker. Ja. Jeg sidder og maler derhjemme på alle huse og sådan noget. Jeg kan ikke lide at male. Jeg kunne godt tænke mig at lave det lidt andet, end det, jeg har lagt op der. Det er politisk ud. Og til noget. Det bruger stadig det, jeg har lagt op, men der er lidt mere ved det. Det er også klart, at det er politisk ud. Jeg ved det godt. Men sådan som det ligger nu, kommer ikke til det. Thank you.